danske sang af en ung blond pige. Hun går og nynner i Danmarks hus. Hun er et barn af det havblå rige, hvor bøge lytter til bøgers brus. Den danske sang, når den dybest klinger, har klang af klokke af svær og skjold. I mors brus og på grønne. Alba, kan du fortælle mig, hvorfor du lyder så mærkelig? Kan jeg heller snakke fremtid? Jeg er født den 25. september 1940, og det var under krigen. Ikke så lang tid efter, så fik jeg en lillebror, Poul Juhl, som jeg kaldte Juler. Og vi voksede op som en slags pseudotvillinger. Men jeg tog hurtigt overhånd. Jeg var ikke altid lige rar ved ham, kan jeg huske. Jamen, jeg flyttede jo hjemmefra, da jeg var færdig som student. Okay. Og der flyttede Ulla og jeg ind på et værelse inde i Bredgade, som vi delte på 5. sal. Og jeg var jo nok lige kommet ind med 4-tog, så man siger, jeg har ikke været i København før. At han var med på afbud, og jeg synes, han var så sød. Han kom jo i selvfølgelig fløjelsbukser og så en jakke og en skjorte med sådan nogle lange flipper, og det var temmelig usexet. Og det var en, han havde fået af Emil, som moren kom sammen med. Far, han blev der jo så lige til om morgenstunden. Og jeg havde sådan en ny kjole på. En fin ny kjole i turkis, kan jeg huske, med sådan et bredt bælte der. Men han nåede der og fik revet ærmet af den her kjole, for jamen, han var meget køn også dengang. Nå. At jeg købte sådan en smuk kjole, synes jeg. Ikke en hvid kjole. Nærmest en cognacfarvet i silkedysses. Med kort kjole og så med skærf, for den var meget moderne og meget flot. Og selve festen blev holdt i et stort forsamlingshus ude i Sanderum. Og der var levende musik, og det var jo, var det, ja, det var Julers meget gode ven. Han spillede, og han havde sådan nogle venner, der også spillede, så der var levende musik, og der var danser. Og det var rigtig festligt. Og så i 1963 blev jeg jo så gravid igen. Og samme dag, 18. november, får vi Mette. Og det var jo en stor lykke. Og der gik jo så ikke så lang tid, så kom du.
og Mette. Hun var næsten barnebarn over hos Greves. De holdt meget af hende. Jeg var en altid. Vi havde det så godt. Og pludselig så havde vi jo næsten et helt hus for os selv, og det var jo helt nyt. Og der var centralvarme, og det var rigtig godt. Så købte vi huset i Tappernøje. Jeg kan huske, det kostede 150.000 dengang. Og det var i to plan. Og så lejede vi det nederste ude for at få råd til at bo der. Og der var jo en meget stor have og en skov i baghaven. Og I lejede, og det var jo en lukket vej der, og alle havde jo 2-3 børn, og nej, hvor har I lejet og sov hos hinanden. Og det var rigtig godt. Jeg tror, I havde en skæg barndom. Jamen, så var det jo, vi fik Lotte, eller Lille, som vi kaldte hende. Hun var jo ikke ret stor. Ja, så kom jo Alba. Og det var en enorm lykke at få lov til at tage over og passe ind. Og hun... Jamen, hun var jo simpelthen så kær. Og Mette, hun havde sagt nej til at stå på venteliste, indtil det blev for sent. Og der kunne de ikke operere hende. Og hun døde så for, hvad er det efterhånden, 8 år siden. Og ligger bisat heroppe på præstegården. Jamen, det var frygteligt. Det var så frygteligt. Det kommer man ikke over at miste et barn, uanset hvor gammel det der barn det er. Men Mette havde nogle rigtig lykkelige år sammen med Jan. Jan og Mette, de rejste meget og så Europas hovedsteder. Og Jan, han er sådan et rart menneske, vi har rigtig god kontakt med ham. Og Lotte, hun havde sagt ja til at stå på venteliste, for hendes hjerte virkede heller ikke, som det skulle. Og så den 1. august for 2 år siden, klokken 3 om natten, blev vi ringet op, at så er det nu. Og far, han kører hen til hende og siger, de er på vej og kommer og henter dig. Åh, jeg vil ikke med, siger hun så. Men det ville hun jo så, da det kom til stykket. Og hun bliver så kørt straks ind på Rigshospitalets transplantationsafdeling og bliver opereret, og fik et nyt hjerte. Og nu har hun det godt 2 år efter, og hvor hun skal til 2 års kontrol på Rigshospitalet. Og det kalder vi simpelthen et mirakel. Og hver aften, når jeg beder aftenbøn, så takker jeg også for, at det er gået godt med Lotte. Jeg har haft den store glæde at være derovre og besøge dem 18 gange. Og det er jo en fantastisk glæde. Også at de kommer her, så har jeg noget at se frem til. Og det er rigtig godt. Men nu er Alba og Luke efterhånden blevet så store, så de har fået nye interesser. Men jeg har lige haft besøg af Luke, og han er sådan en pragtfuld ung mand. Og Dorte og Mark er her også, og det er
Det glæder jeg mig altid til, når de skal komme på besøg. Vil du have en kop kaffe? Det er jo helt enormt. Det er jo, som vi siger, et oldekolde, at vi er en flok pensionister. Og vi har det simpelthen så hyggeligt. Og vi mødes, og vi drikker kaffe, og vi griller, og spiser mad sammen. Og hvis det er alt for dårligt vejr, det har det jo været i juni måned, så drikker vi kaffe inde i køkkenet, og så kommer de jo med brød og termokander. Og det er meget, meget hyggeligt. Nej, det er vi ikke. Men jeg